Æble crumble kage er en super lækker og rigtig nem kage at lave, så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Kagen her, den er fantastisk serveret sammen med enten vaniljeis, eller fløde rørt med lidt vanilje, eller eventuelt lidt creme fraiche rørt med vanilje. Det første jeg gør, det er at få lavet min crumble dej, så jeg har skåret smør ud i mindre stykker, så tilføjer jeg hakket hasselnødder, sukker, havregryn, hvedemel og kanel. Jeg har samtidig tændt min ovn på 165 grader varm luft. Når ingredienserne er i skålen, så er det bare at få crumblet det godt sammen. Det er dog vigtigt, at det her det bliver crumblet sammen, indtil der ikke er noget tørt mel overhovedet. Og man skal ikke tænke på den her dej, at den skal være helt løs, for den skal alligevel presses lidt sammen i formen. Så hellere æld den en smule for meget og undgå at have nogle tørre stykker rundt omkring. Jeg har en tærteform. Den er ca. 24 cm, og den er med løs bund, så det er nemt at få den her tærte op. Så kommer jeg halvdelen af mixet i og får trykket det godt fladt. Jeg bruger bare mine fingre. Så kommer jeg 100 g marcipan skåret i skiver. Jeg har samtidig gemt 100 g mere til et lag bagefter. Jeg har nogle æbler, jeg skårer ud i ca. 1 cm tykke skiver. Jeg bruger rød Ingrid Marie, som jeg har skrællet, og så ja, skårer ud i de her mindre både. Læg det ovenpå i et jævnt lag, og så fordeler jeg de resterende 100 g marcipan ovenpå, som jeg bare har skåret ud i samme slags skiver. Herefter så er det tid til at få resten af crumbledejen ovenpå, og det er altså igen vigtigt at få trykket det godt sammen. Herefter så skal den i ovnen og bage, indtil den er rigtig god mørkgylden. I min ovn der fik den ca. 50 minutter. Herefter skal du lade kagen køle godt af, og så er den klar til at blive poppet ud og blive serveret. Husk på, at det stadig er en crumble kage, så det er ikke sikkert, at du kan få ene pæne stykker. Men uanset hvad, så smager den fantastisk, og jeg håber virkelig, at I vil prøve den ad. Jeg nyder den her med vaniljeis. Kagen er samtidig frysevenlig.